Det her det er Christine, og det er Emilie, hende så i min... Det var den 8. eller sådan noget. 8. december. Ja. De er med i videoen i dag. Det var fredag, det var den 7. Okay. Okay, det var den 7. Og jeg har lige haft en hel masse mennesker på besøg, som der sådan smadrede mit hus og mit skab. Og kastede rundt. Det var jo meget sko! Ja. Nå. Og gemte sig ind i mit skab. Jeg gemte mig ikke i skab kun en gang. Ja, okay. Og i dag laver vi bare et helt normalt outfit of the day. Fordi at vi ikke lige ved, hvad vi ellers skal lave. Jeg glemte min næsehue! Okay, lav jeres outfit of the day. Og lad være med at hacke min og lave noget sindssygt. Okay, næsehue. Ja, Kira starter med outfit of the day. Du skal ikke høre dig på. Okay, jeg er på dig. Rejs dig op. Kira, rejs dig op. Okay. Jeg er ret nice i dag, faktisk. Jeg har et lilla chocolate på, som I kan se. Hvor har du købt det? Du skal sige, hvor den er fra. Det ved jeg godt. Det er fra en butik. Ja, hvilken butik, Kira? Hvilken butik kommer du videre? Det er jeg ikke. Jeg ved ikke. Okay, en butik, hun ikke ved. Bukser fra? Bukser, de er fra Magasin i Lyngby. Ja. Og skjorten, den er fra en butik, hvor man køber skjorter. Ej, du ved ikke, hvor den er fra? Og den her top, den har min mor købt i Niveau-centret. Det er Rosamunde, ikke? Jo. Ja, okay. Det hjælper ikke, du siger i Niveau-centret. Der er mange butikker i Niveau-centret. Ja, okay. Den jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder Signaco. Og hvad har du smykker? Stop lige, hvad er det for smykker? Jeg har ikke smykker på. Okay, hvor er det der armbånd fra? Du skal lige vise armbåndet. Den er fra Red Kræftens Bekæmpelse, halløj ting. Jeg har fået den en gang med, jeg har fået det af et menneske. Okay, hvad med? Virkelig et menneske, tror du alien? Jeg har et sådan et tørklæde ting fra New Yorker, og så har jeg den er blåt. Ja, så har jeg den her fra New Yorker, der er sådan lige der aktivt ting på. Og det er ikke en crop top, det er en lang trøje, du bare putter ned i bukserne. Ja, og så har jeg højtallet jeans på fra Pieces. Dem fik jeg adventsgave. De er pæne. Danke. Det er sådan et lederagtigt, smish-agtigt. Jeg har et par ørering på. De er fra, det ved jeg ikke, du købte til mig. Der er Julie. Har jeg? Er det ikke dem, der fik en fødselsdagsgave? Jo, det er det. Nå, så de fra Pieces. Ja, fra Pieces. Det er sådan nogle... Jeg kan ikke rigtig se dem på snuttet. Okay. Jeg kan ikke se dem på mine krøller. Det er sådan nogle små stjerner i sølv. Det er ikke sådan rigtig stjerner, det er sådan underlige stjerner. Ja, det er sådan sjovt. Og så fik jeg dem i sådan mørkesølv-agtigt. Sådan mørkesølv. Skal du? Ja, jeg købte den selv til hende. Det går rigtig godt. Jeg har min næsehue på, som jeg altid er på. Whee! Og så har jeg den her ørering på fra Message, som jeg også viste i en af mine haul-videoer. Og det er der ikke. Jeg har ikke et ekstra hul, det skal jeg lave på torsdag. Jeg ved med at udsætte det, fordi jeg ikke har tid. Og den er fra H&M, en af de der pakker. Og så har jeg... Hvor er min ring hen? Nå, den hænger ikke. Den hænger ikke. Jeg vil altså vise... der er den her. Nej, kast! Og så har jeg den her Bordeaux trøje. Bordeaux trøje på fra... hvor er den fra? Den er fra H&M. Den er fra H&M, og den er sådan Bordeaux, og den er sådan lidt forskellige længder her. Og der er ikke nogen lomme. Hvad? Så kan jeg få glad, hvad du siger, efter jeg har en ring. Her. Din ring, altså jeg har også en lejle med. Lejler. Oh my god, du skræmmer mig lidt. Jeg har den her ring på, som er vintage, som jeg har fået fra min mor. Det er rav. Lejler. Emilia, du sætter ild. Lejler. Og så har jeg den her sådan... kjoleagtige dimse-dulli-dims. Ej, Emilia, seriøst, du har huller i den. Og den er langærmet, og den er fra... hvor er den fra? Lejler. Jeg vil godt lige understrege, at jeg har en lejler med. Den er fra... Kultura, jeg ved ikke hvad det er. Au, det dør. Og så har jeg sådan nogle helt normale nylonstrømper på, og i hullet ved jeg i dag, det er ikke meningen. Emilia! Og jeg har bare min helt normale basis makeup på, som jeg har set i et par videoer. Og hun har ikke makeup på. Har du mascara på? Ja, hun har lidt mascara på. Jeg har mascara og puder på, tror jeg. Smukt. Jeg ved det. Jeg har nået det. Vi ved det. Du var ind i mig så for helvede. Smadrer mig bare, du kan dø. Hej. Hvor blev den af? Der er en eller anden, der har skrevet til dig. Hej.